Siden 1999 har dansk bidraget været en del af den NATO-ledede mission Kosovo Force, som de fleste kender som KFOR. Danskernes nuværende opgave er primært en bevogtningsopgave. Når vi kører patruljer, så kigger vi efter ændringer i normalbilledet, og når vi er ude ved vores vandværk, så kontrollerer vi, at hegnet det er intakt, at der ikke er tegn på indbrud eller lignende sabotage. Når vi kører rundt om hegnet, jamen, så kontrollerer vi, at der ikke er huller i hegnet. Kontrollerer, at der ikke er skader og andet, der kunne ligne tegn på sabotage eller indbrud. Så nede i hovedvagten, der kontrollerer vi selvfølgelig, at folk har de rigtige ID-kort. At de ikke forsøger at tage våben eller farlige genstande med ind på lejren. Eller tage farlige ting med ud fra lejren, smuglergods ud, eller dokumenter, eller elektronik, der kan optage eller sådan noget. Det er det, vi er for at forhindre. I 90'erne gik NATO ind i Kosovo for at dæmpe urolighederne mellem Serbien og den dengang serbiske provins Kosovo. Formålet med KFOR er i dag at opretholde stabilitet og tryghed i landet. I de senere år har NATO overtaget FN's rolle som fredsskaber på Balkan. Senest er NATO og dermed Danmark gået i krig mod serberne i Kosovo for at skabe en fred, som er baseret på den vestlige verdens værdier som menneskerettigheder og demokrati. Juni 1999. NATO-soldater krydser grænsen til den serbiske provins Kosovo og standser den blodige konflikt mellem serbere og albanere. Inden er gået 79 dages voldsomme bombardementer af Serbien, der til sidst har givet op og accepteret en international løsning på urolighederne. Mere end 13.000 danske soldater har gjort tjeneste i KFOR, hvor opgaven i perioder har været præget af den store uro i landet. Det danske område viste sig at være et af de mest urolige i Kosovo. Og mange soldater oplevede en tur på broen, som det hed, når danskerne måtte blokere broen, der skiller de etniske gruppers bydele, for at forhindre albanere og serbere i at ryge totterne på hinanden. Danskernes opgave i dag er mere rutinepræget, men er stadig en vigtig del af NATO-missionen. Kontrollen med dem, der kommer ind på lejren, at det kun er folk, der har noget at lave ind på lejren, der er ind på lejren. Ved kommandoverdragelsen i august 2023 er det et hold fra hjemmeværnet, der overtager bevogtningsopgaven. Skiftet til hjemmeværnet sker for, at hærens soldater kan fokusere på andre opgaver.